En 5-0 sejr over Burton Albion. En god mulighed der for Liverpool. Afslutning, der kommer fra Firmino. Se det her i lige blevet billedet, men selvfølgelig også en fin mulighed at basere kan fyldes ud. Og ikke tiltænker Matip, han skal have den på lang sigt. Spændende Butterfield hælder den her ind, altså første gang vi får. Glimrende fra Nordirland. Jørgen spark Liverpool godt smækket ind, og så kommer den der 1-0. Og det er Ragnar Klavan, der gør det til 1-0 for Liverpool. I løbet af sæsonen kom til fra Augsburg. Sin tid var det Herakles, han spillede i. Og så er det på tavlen. Og som regel med hovedet, han scorer. Esteren. Det er ikke så kønt, men det tæller. Først skidt clearing her fra Richard Keogh, og så lang aflevering her om til Origi. Det er glimrende taget ned af Origi. Coutinho tilbyder sig i straffesparksfeltet. Origi vil selv ind, tror jeg. Tør komme ind til afslutning. Lykkes så i anden ombæring. Bruger sin hurtighed, som du siger, får sat Keogh meget godt af. Efter den chancen der også her at være forpasset her. Præstationer, det er momenter, der er fremragende. Og så momenter, der er langt fra spektakulære. Det er et udmærket moment fra Coutinho. Før nævnte opgør imod Arsenal, som dog også kun ligger en god måneds tid tilbage. Og fint værfet over af det her høje presfodbold, vi kan, og der er også Southampton jo rigtig, rigtig stærkt spil i den periode. Og så det er langt ud fra udmærket forsøg, der volder problemsvar. Ser det her. Og der er lidt bevægelse i bolden. Han har netop de her kampe for Klopp. Jeg synes, det meget koncentreret Liverpool-hold i dag. Så er der plads til Olsen, indlæg fra ham, og så en ganske kvalificeret afslutning. I hans gamle dagligstue, så ved han altså godt, hvor den skal hen af. Grujic. Coutinho trukket ind centralt. Her Firmino. Kommer et løb fra Origi. Ja, det er godt spillet der, så skal den være der. Det er den 2-0. Det er så fint spillet af Firmino til Coutinho. Så er han også på måltavlen efter det flotte frisparksmål i sæsonen åbenbart. Igen den her Manchester City-kamp. Prøv at se det her. Det er lidt som om man har tabt, men når at få den prikket videre med ydersiden. Der. Ja, det er Bradley Johnson, der ikke er. Så skal jeg ikke sige, det er en ligegyldig regel. Mignolet stor og varme den for længe, så var man altså lige pludselig på 1-1. Og det er en god mulighed her. Origi kan gøre det til 3-0, og det gør han. Det er så fint en afslutning det her for Divock Origi, der også scoret imod Burton Albion. Her gør han det samme. Man ikke kan se Coutinho, der er mand bag igen. Spørgsmålet er, at man har en lille kropsdel foran. Det er svært at se på den slow. I hvert fald en hårfin offside. Men det er en god afslutning. Han sparker altså godt med begge ben. Belgieren her. Ja, det er altså ikke nogen nem bold. Tom Inces far Paul Ince på banen, og også Brian Robson, der senere endte med at hente Nigel Pearson til Middlesbrough i 94. Og så kommer flere til her. Klein, godt vippet frem. Han har lige forsøgt at flække bolden videre. Godt vundet af Origi, så trykker han på kassen. Godt spillet herover. Ja, det skal næsten prøves. Har det godt spillet på tværs. Kæmpe mulighed, og så bliver det næsten 4-0. Ja, han finder de returen her, ser vi Origi til Klein. Så fastholder det altså presset. Nu ret, han lagde an til en sidelandsflugter her. Ja, han skal modstå nogle kræfter her, den gode Coutinho, men det er altså godt spillet det her. Nej, det er faktisk meget godt afsluttet det her. Ja. En voldsom tackling, han sætter ind, selvom han ikke får kontakt, så kunne det godt have været en advarsel. Slap med Skype. Her kommer Karius ud, og det gør han ikke alt for godt. Altså ekstra vigtigt her i det engelske, at man kommer ud og afviser det der. På weekenden. Der står et reelt Premier League-mandskab. Ja, der står hold og venter. Her kan det være, at vi får en 4-0 scoring. Emre Can, stadig Emre Can. En afslutning med en set forbi.